Discipline. Indlæring. Og masser af lektier. Det er de ingredienser, der skal til for at skabe de perfekte lærer. Men ved et uheld bliver der spildt en mystisk væske ned i den boblende blanding. Kemikalie 9. B. Det var sådan 9. B-lærerne blev født. De fire små superlærer, Armand, Simone, Kjeld og Christian, har ligesom da brugt deres super mega evner til at uddele viden og information til vildledte elever. Hun er den fødte blokfløjtespiller. Hun er vores alles mor nummer 2. Hendes yndlingsdisnefigur er Pumba. Hun er Simone! Jeg synes, hun er sød. Og hjælpsom. Det synes jeg også. Hun er lidt som en anden mor for os. Ja, det er rigtig nok. En bonusmor. Ja. Altså Simone, hun er rigtig, rigtig sød. Hun er bare så let at holde af. Ja, hun er aldrig sur. Uanset hvor umulig vi er, så smiler hun altid, og er sådan totalt, det skal nok gå rigtigt. Overskud sig. Ja, hun er exceptionel til at spille blokfløjte. Simone er god til at spille blokfløjte. Hun vandt vores talentshow engang. Det vigtigste er matematik. Det er også, man. Tag så god tid om tingene og ikke stress omkring. Hun er altid glad. Hun er altid glad. Hun smiler altid. Når hun kommer ind i klassen, så forventer man altid, at hun har et eller andet godt at sige. Ej, den er svær. Ej. Det bedste ved Simone, det er... Det er nok hendes glade humør, og hun er til at se positivt på tingene. Hans accent er indisk, hans hoved er glat, han skifter aldrig trøje, og han har en forkærlighed for pakoda og cola. Børnene kalder ham tykke gårdvagt. Han er Armand Olsen! Jeg kan huske, at første gang vi fik at vide, at vi skulle have Armand som lærer, så havde vi bare fået at vide, at han havde Armand, og han var nede fra omkring Pakistan. Armand, han er sød. Han er en dejlig mand. Så vi havde en masse jokes med, at når vi skulle være med hjemkundskab, skulle vi lave flæskesteg uden svinekød. Og han kom ligesom bare ind i klassen og fik styr på os alle sammen, fordi hele skolens lærer havde os. Startede. Jeg synes ikke, han er skræmmende. Han prøver, men han er ikke skræmmende. Han er nuttet. Ja, jeg synes, at han ligner en boobiebjørn. Jeg synes, at han er meget skræmmende. Pakistansk boobiebjørn! En af de bedste har været på en hånd. Bare fordi du var med ham. Og så da vi har et fødselsdag for ham. Det er lidt havde købt, så købte en masse kage og slag og balloner. Og så kom han ind, og så sang en fødselsdag for ham. I sværvægtsklassen har vi manden, hvis trøje har en sjov lille dut. Han elsker at snakke og gå ture, så længe det kun er iført strømper. Han er Kelly! Der var en gang i religion, hvor det
var, han besluttede sig for at læse op i Rosenstøvfolket. Det var super hyggeligt. Det er du sgu. Det er han. Han går lidt lange samtaler. Er det ikke, når han vågner op om morgenen, er det når de der t-shirts er blevet strået, og så gør han sådan her, så bare en vane, eller hvad er det? Jo, sådan bare han skal have dem ud af bukserne. Det er ikke lige, at hans navle er stor, hva'? Nej, men sådan, når han skal have dem ud af bukserne, så går han lige i den. Hvis jeg siger armbøjninger, så tror jeg, jeg har sagt nok. Ja, der er jo mange armbøjninger over vores undervisning, kære, det synes jeg. Det tror jeg mere eller mindre godt, man kan sige. Yes. Altså, han er i hvert fald meget motiverende, altså sådan, han skulle ligesom sige, kom så! Ja, der skal lige sådan endnu en gang med den. Der er sådan mere sådan, kom nu! Ja, og så ender den altid med sådan en blå mærker eller noget. Ej, jeg er ikke en blå mærker. Kjeld, tak, du er en smuk mand. Du er smuk, som du er. Du er en dejlig mand. Hvor kom vi fra? Altså Kjeld, han er en god blanding i det der vær. Sådan, han har humor, han er sjov. Han har humor, han er klog. Jeg kan rigtig godt lide Kjeld. Kjeld er sådan en type, det er, at nogle ting vil måske normalt være akavet at snakke om, men når man snakker om det med Kjeld, så er det som om, at det ikke er akavet, så det bare normalt. Og han er rigtig hyggelig at snakke med, man kan have sådan en lille lang samtale med ham. Om alt muligt. Ja. Forskelligt. Han minder skræmmende meget om komikeren Christian Fugendorf. Hans hår stikker mere end et pindsvin i brunst. Og så er han verdens mest entusiastiske menneske. Han er Krølleboy! Entusiastisk. Han er sådan meget entusiastisk. Og nok den lærer, der nu sådan har haft højst krav til os. Altså uden det er noget skidt. Ja. Et ord, så skulle nok være entusiastisk. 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 Han er meget entusiastisk. Christian, han betyder rigtig, rigtig meget for mig. Og han har været der sådan igennem de sidste 2 år. Sådan, og han har altid været snakke med mig. Han har hjulpet mig rigtig godt på vej, så han har også hjulpet rigtig mange andre inde i klassen, og jeg er rigtig sådan, taknemmelig for, at vi har ham på skolen. Han betyder rigtig meget for mig. Han har været der rigtig meget for mig de sidste mange år. Eller 2 år. Han har hjulpet mig rigtig meget med mine problemer, og han har også hjulpet andre i vores klasse med vores problemer. Så han er meget, betænksom. Jeg synes, det er noget med, at vi skal bruge kondom. Det var noget af det første, han sagde til os, så vi ikke fik et barn, for det ville blive dyrt for os. Første, anden og tredje behandling i det første, der. Første, anden og tredje behandling, og så er noget med en udvalg ind imellem. Ja. Okay. Jeg har lært noget med tippetov, og det er ikke helt super af sig selv. Nej, man skal gøre en indsats for at hæve karakter. Og så har han også lært os det der med, at nogle gange, så skal man have pisk. Og nogle gange, så skal man have gulerod.